Hej, Dan og mig-Britt. Allerførst vil jeg ønske jer stor tillykke med fødselsdag, og I har selvfølgelig planlagt på en dag, hvor jeg ikke kunne komme med. Og det er jeg rigtig, rigtig træt af. Og så har jeg oven i købet ønsket, at ingen opmærksomhed, og ingen sange, og ingen skuespillere og ting og sager. Og det fortændte, at jeg måske ville fortælle en lille historie omkring en hændelse, jeg har med jer, som er en, der tot var rigtig, rigtig sjov. Og den skal alle de andre selvfølgelig også høre. Så nu skal I bare høre. Hej, Dan og mig, Britt. Også lige en hilsen her fra Tøndervej med et stort og hjerteligt tillykke med fødselsdagen og velkommen til version 5.0. Det er ikke så slemt, når man først er i det. Allerførst så vil jeg gerne sige tusind tak for invitationen. Jeg har glædet mig rigtig meget til at komme i dag. Også selvom Kalle desværre er blevet forhindret, så skal I vide, at jeg har glædet mig. Jeg har lyst til at sige tusind tak for jer to. Tak for vores venskab og tak for jeres måde at være på. Det er en fornøjelse at være sammen med dig. Og I skal vide, at vi sætter stor pris på jer, og håber, det fortsætter mange år endnu. Nu er det jo sådan, at når man bliver inviteret til sådan en fin fest, så plejer man jo at dele nogle indslag, og nogle historier, og nogle gamle minder osv. Men det må man ikke i dag. Men jeg tænker alligevel, der er en historie, som jeg rigtig godt lige har lyst til at dele en gang til med jer, og med resten af gæsterne. Så er I klar? Den kommer her. Kære Dan og mig, stort tillykke med de 2x50. Godt, man ikke selv er nået dertil endnu, men jeg har glædet mig rigtig meget til at skulle komme til fest hos jer. Det skal nok blive en dejlig dag. Så har I jo været så flabet og frabedet jer underholdning. Det har jeg faktisk haft lidt stramt med, fordi jeg synes jo selv, jeg er voldsomt underholdende, så det er jo lidt træls, at man ikke kan få lov til sådan at dele det med andre. Men sådan er det. I skal nok helt slippe. Så jeg har en lille historie, jeg gerne vil fortælle jer om. Og jeg har faktisk haft svært ved at vælge, for der er jo både Berlin og Hamburg og København og alle mulige gode steder, hvor vi har haft nogle historier. Men jeg har faktisk valgt en, som foregik hjemme i jeres egen stue. Som jeg synes er et af de bedste minder, jeg har. Og sjoveste minder. Men altså, det var jo hjemme hos jer, og så skulle vi... Hej Dan og mig, Britt. Tillykke med jeres 50 års. Selvom det er et stykke tid siden, så skal vi fejre det i dag. Jeg har glædet mig helt vildt, og jeg er sikker, at vi får en mega god dag. Det har I sørget for. I har også sørget for, at vi ikke måtte tage noget gasolie. Det er knap så fedt, så derfor har de andre fortalt nogle gode, pinlige historier om jer, og det vil jeg selvfølgelig også gøre. Men inden jeg gør det, så vil jeg fortælle, hvad vores gave til jer det er. Og det er en egoistgave, men det er simpelthen fordi, vi så godt kan lide at være sammen med jer. Vi har det jo altid sjovt, vi har det hyggeligt, vi kan grine, vi kan græde sammen. Så vi vil gerne give jer et weekendophold, og det er selvfølgelig sammen med vores.
Jeg kunne sige så meget, men det skal jeg jo ikke. Så nu vil jeg fortælle om min historie. Det er den ene gang, hvor vi var hjemme ved jer. Så det jeg gerne vil sige til jer, det er tak fordi, at I er vores venner, og tak fordi, at I er min familie. Skål.